100 spørgsmål og svar til den medicinske kompetenceeksamen, anæstesiologi 1. Hvad er målet med generel anæstesi? Svar: bevidstløshed, analgesi og muskelrelaksation. 2. Hvilket lægemiddel bruges ofte som induktionsmiddel ved generel anæstesi? Svar: propofol. 3. Hvad er en vigtig kontraindikation for brug af succinylkolin? Svar: hyperkaliemi eller risiko for malign hypertermi. 4. Hvilket monitoreringsværktøj bruges til at overvåge iltmætning under anæstesi? Svar: pulsoximeter. 5. Hvilket gasanæstetikum anvendes ofte til vedligeholdelse af generel anæstesi? Svar: sevofluran. 6. Hvad er en almindelig komplikation ved epidural anæstesi? Svar: hypotension. 7. Hvilket lægemiddel bruges til at vende effekten af opioider? Svar: naloxon. 8. Hvad er det primære mål ved regional anæstesi? Svar: blokering af nerveledning i et specifikt område. 9. Hvilken test udføres for at vurdere risikoen for luftvejskomplikationer før anæstesi? Svar: malempati-score. 10. Hvilket lægemiddel bruges ofte til smertelindring under spinalanæstesi? Svar: bupivacain. 11. Hvad er en vigtig bivirkning ved ketamin? Svar: hallucinationer og forhøjet blodtryk. 12. Hvilken monitoreringsparameter er vigtig for at undgå hyperventilation under anæstesi? Svar: N-tidal CO1K. 13. Hvilket lægemiddel bruges til muskelrelaksation under kirurgi? Svar: rocuronium. 14. Hvilken komplikation kan opstå ved brug af haloen? Svar: malign hypertermi. 15. Hvad er behandlingen for malign hypertermi? Svar: dantrolin. 16. Hvilken anæstesimetode bruges ofte til kejsersnit? Svar: spinalanæstesi. 17. Hvad er den primære årsag til aspiration under anæstesi? Svar: regurgitation af maveindhold. 18. Hvilket lægemiddel bruges til behandling af bradykardi under anæstesi? Svar: atopan. 19. Hvilken nerveblokade bruges til kirurgi på øvre ekstremitet? Svar: plexus brachialis blokade. 20. Hvad er en almindelig årsag til postoperativ kvalme og opkastning? Svar: brug af inhalationsanæstetika eller opioider. 21. Hvad er den vigtigste fordel ved lokal anæstesi? Svar: bevidstheden bevares under proceduren. 22. Hvilket monitoreringsværktøj bruges til at måle blodtryk kontinuerligt under anæstesi? Svar: invasiv blodtryksmonitorering. 23. Hvad er en typisk dosis for lidocain ved lokal anæstesi? Svar: maksimal dosis uden adrenalin er 3 ml/mg/AMPERKILOGRAM. 24. Hvilket lægemiddel bruges til at behandle anafylaksi under anæstesi? Svar: adrenalin. 25. Hvilken komplikation kan opstå ved langvarig brug af propofol? Svar: propofolinfusionssyndrom. 26. Hvad er en kontraindikation for spinalanæstesi? Svar:
Forhøjet intrakranielt tryk. 27. Hvilken medicin bruges til at modvirke effekten af ikke-depolariserende muskelrelaxanter? Svar: Neostimin. 28. Hvilken position anbefales under intubation for at optimere luftvejen? Svar: Sniffen-position. 29. Hvilket inhalationsanæstetikum har hurtigst induktion og opvågning? Svar: Desfluran. 30. Hvilken monitoring bruges til at vurdere dybden af anæstesi? Svar: Bispektral indeks, BIS. 31. Hvad er en vigtig bivirkning ved epidural anæstesi? Svar: Postural punkturhovedpine. 32. Hvad bruges Sugammadex til? Svar: Reversering af rocuronium eller vecuronium. 33. Hvad er symptomerne på lokalbedøvelsestoksicitet? Svar: kramper, arytmier og bevidstløshed. 34. Hvad er det vigtigste mål for præoperativ vurdering? Svar: at identificere risikofaktorer og optimere patientens tilstand. 35. Hvilken nerveblokade bruges til kirurgi på underekstremitet? Svar: femoral nerveblokade. 36. Hvad er den primære mekanisme for lokalbedøvelse? Svar: blokering af natriumkanaler i nerveceller. 37. Hvad er den maksimale dosis bupivacain ved lokal anæstesi? Svar: 2. 38. Hvilken medicin kan bruges til præmedicinering mod angst? Svar: midazolam. 39. Hvilket lægemiddel bruges til behandling af hypotension under anæstesi? Svar: efedrin eller phenylefrin. 40. Hvad er en vigtig kontraindikation for ketamin? Svar: forhøjet intrakranielt tryk. 41. Hvilken luftvejsteknik bruges ved svær luftvejshåndtering? Svar: fiberoptisk intubation. 42. Hvad er en bivirkning ved brug af remifentanil? Svar: respirationsdepression. 43. Hvilken anæstesimetode anbefales til patienter med høj risiko for aspiration? Svar: Rapid Sequence Induction, RSI. 44. Hvilken medicin bruges til at behandle postoperativ smerte? Svar: paracetamol, NSAID eller opioider. 45. Hvilket lægemiddel bruges til at behandle hypotermi under anæstesi? Svar: aktiv opvarmning med varmetæpper eller opvarmede væsker. 46. Hvad er en vigtig monitoringsparameter under regional anæstesi? Svar: blodtryk og puls. 47. Hvilken komplikation kan opstå ved intravaskulær injektion af lokalbedøvelse? Svar: kardiovaskulær kollaps. 48. Hvad er det primære mål ved sedation? Svar: at reducere angst og ubehag uden at undertrykke vitale funktioner. 49. Hvilket lægemiddel bruges til præmedicinering mod kvalme? Svar: ondansetron. 50. Hvad er en vigtig kontraindikation for brug af dantrolin? Svar: der er ingen absolut kontraindikation ved behandling af malign hypotermi. 51. Hvad er symptomerne på luftvejshindring under anæstesi? Svar: stridår, hypoxi og paradoksal respiration. 52.
Hvilket middel bruges til behandling af luftvejsødem? Svar: kortikosteroider og adrenalin. 53. Hvilken teknik bruges til at reducere risikoen for aspiration under RSI? Svar: krikoidtryk, selvlægmanøvre. 54. Hvad er en almindelig komplikation ved spinalanæstesi? Svar: urinretention. 55. Hvilket anæstesilægemiddel forårsager mindst respirationsdepression? Svar: ketamin. 56. Hvad er den primære årsag til perioperativ hypotension? Svar: vasodilatation forårsaget af anæstesimidler. 57. Hvilket lægemiddel bruges som muskelrelaxant ved intubation? Svar: succinylcolin eller rocuronium. 58. Hvad er den vigtigste behandling ved luftvejsobstruktion? Svar: sikring af luftvejen med intubation eller kirurgisk luftvej. 59. Hvilken test bruges til at evaluere korrekt placering af endotrakealtuben? Svar: kapnografi, måling af end-tidal CO. 60. Hvilken medicin bruges til behandling af tachykardi under anæstesi? Svar: beta-blokkere som Esmolol. 61. Hvad er symptomerne på pneumothorax under anæstesi? Svar: hypotension, hypoksi og nedsat respiratorisk lyde på den ene side. 62. Hvilken medicin bruges til at vende effekten af benzodiazepiner? Svar: flumazenil. 63. Hvad er den mest almindelige årsag til bradykardi under spinalanæstesi? Svar: sympatisk blokade. 64. Hvilken medicin kan bruges til at reducere salivation under anæstesi? Svar: atropang eller glykopyronium. 65. Hvad er en bivirkning ved langvarig brug af inhalationsanæstetika? Svar: leverpåvirkning, halonhepatitis. 66. Hvilken nerveblokade bruges til kirurgi på fingre? Svar: digital nerveblokade. 67. Hvad er behandlingen for perioperativ hyperkaliemi? Svar: calciumglyconat, insulin med glukose og diuretika. 68. Hvilket anæstesilægemiddel forårsager retrograd amnesi? Svar: midazolam. 69. Hvad er en kontraindikation for brug af NO som anæstesigas? Svar: pneumothorax eller lukkede luftfyldte hulrum. 70. Hvad er det primære mål ved postoperativ overvågning? Svar: at opdage og behandle komplikationer tidligt. 71. Hvilket lægemiddel bruges til at behandle perioperativ hypertension? Svar: labetalol eller hydralazin. 72. Hvilken test bruges til at evaluere risikoen for blodpropper før operation? Svar: koagulationsstatus, INR, APTT. 73. Hvad er symptomerne på hypoventilation under anæstesi? Svar: hyperkapni, hypoksi og lav respiratorisk frekvens. 74. Hvilken medicin bruges til at forhindre syreaspiration? Svar: protonpumpehæmmere som omeprazol. 75. Hvad er det første skridt i behandling af anafylaksi under anæstesi? Svar:
Seponering af udløsende middel og administration af adrenalin. 76. Hvad er en vigtig monitoringsparameter under transport af en bedøvet patient? Svar: saturation, SPO. 77. Hvilken teknik bruges til at reducere risikoen for nerveskader ved regional anæstesi? Svar: brug af ultralydsvejledning. 78. Hvad er en bivirkning ved overdosering af opioider? Svar: respirationsdepression. 79. Hvilken anæstesigas er kontraindiceret ved graviditet? Svar: dinitrogenoxid, NO. 80. Hvad er en vigtig risikofaktor for perioperativ blødning? Svar: brug af antikoagulanter. 81. Hvilken monitoring bruges til at vurdere nyrefunktionen under længere operationer? Svar: timediurese, urinproduktion. 82. Hvad er det primære mål ved væsketerapi under anæstesi? Svar: at opretholde cirkulatorisk stabilitet. 83. Hvilket lægemiddel bruges til at vende hypotension forårsaget af spinalanæstesi? Svar: phenylefrin eller efedrin. 84. Hvad er symptomerne på opioidabstinenssyndrom? Svar: angst, sveden, takykardi og mavesmerter. 85. Hvilken komplikation kan opstå ved fejlagtig intravaskulær placering af en central venekateter? Svar: luftemboli. 86. Hvilket værktøj bruges til at sikre korrekt dybde af central venekateter? Svar: røntgenbillede af thorax. 87. Hvilken anæstesimetode bruges til dagkirurgi? Svar: kortvirkende generel anæstesi eller regional anæstesi. 88. Hvad er det primære mål ved opioidsparingsstrategier? Svar: at reducere bivirkninger og risiko for afhængighed. 89. Hvilken medicin bruges til behandling af akut laryngospasme? Svar: propofol og muskelrelaxanter. 90. Hvad er en almindelig årsag til hypoglykemi under operation? Svar: langvarig faste. 91. Hvad er en kontraindikation for spinalanæstesi? Svar: koagulationsforstyrrelser. 92. Hvad er den primære årsag til postoperativ respiratorisk acidose? Svar: hypoventilation. 93. Hvilket værktøj bruges til at måle bevidsthedsniveau under anæstesi? Svar: BIS-monitoring. 94. Hvilken medicin bruges til behandling af akut bronkospasme? Svar: salbutamol og corticosteroider. 95. Hvilken medicin bruges som et antiemetikum ved postoperativ kvalme? Svar: ondansetron eller dexamethason. 96. Hvad er symptomerne på væskeoverbelastning under anæstesi? Svar: lungeødem og hypertension. 97. Hvilket middel bruges til analgesi under fødsel? Svar: epidural med bupivacain og fentanyl. 98. Hvad er en vigtig komplikation ved brug af NO? Svar: risiko for diffus hypoxi ved seponering. 99. Hvilken behandling gives ved perioperativ blødning? Svar: blodtransfusion og tranexamsyre.
100. Hvad er en vigtig fordel ved total intravenøs anæstesi, TIVA? Svar: reduceret risiko for postoperativ kvalme og opkastning.